Jo, det er okay. Okay, så ikke. Nej, tror jeg. Jeg tror, det er en stjerne, der hedder Arcturus. Den fixerer. Så det er altså sådan en, hvor man vil kigge på den, og så vil den tilbage til udviklinger. Det er meget stor stjerne. Når jeg siger stor, så kan jeg lige så godt blive tæt på. Det er jo altså, det kan lyse meget, både fordi den er tæt på, og fordi den er stor. Så måden er jo kæmpe stor, men den er jo ikke særlig stor i forhold til teater. Det er bare fint at tælle på. Så det der med stor tempo, det bruger man i slægten. Ja, nu må jeg se, om det er... Nu skal du vist tilbage, tror jeg. Skal jeg tilbage? Det er langt. Ja, det er så svært at se over, det er rigtigt her. Er det en, der vil trykke på den hvide? Bare holde den inde. Den hvide. Og så er den sort. Er det fint? Tak. Undskyld. Ja. Nej. Der. Det smager. Det er fint. Ja. Men bare olie. Det må man ikke holde nu. Der er andre ting. Der kommer kun flere ting i mørket der. Jeg kan ikke stikke det der, der er lige olie. Er det ikke der? Så er det måske under eksponering. Jo, så er det under eksponering. Okay. Så er der noget i samme kategori som før. Nemlig en dobbeltstjerne. Men som jeg sagde før, så er noget af, at nævnt for nogle af jer, at når en stjerne bliver død, så kan det godt svømme op og blive rød. Og den bliver rød, fordi at den har en anden temperatur. Og der er også knavstjerner derude. Så kan I gætte, hvad for nogle Magnus? Er det røde eller blå? Det er jo bare syd. Det er blå. Nå, der er begge. Ja, de kun en af jer. Ja, det er de blå, der er Magnus. Så selvfølgelig man tænker, røde og blå kan ikke sådan noget. Det er jo hverdag. Men for at se på en svejseflamme, i forhold til blå i Magnus. Så det er det blå Magnus. Og den her netop den her dobbeltstjerne, der er to stjerner, der har forskellige temperaturer. Og den ene er lidt blå, og den anden er lidt rød. Og det synes jeg er fint. Den prøver vi at køre ind til. Og ja, I kan se, at så har det røde, der er kaldet der. Og jeg vil sige, alt, der er halvanden centimeter kanten, det vil sige, det er væk på sådan. Jeg vil ikke spørge, hvor det landet, eller på hjertet. Sådan der. Så nu kører vi hen til den. Og det er en stjerne, der hedder Algereo. Og den ligger i Svanen. Stjernen hedder Svanen. Jeg tror, jeg kan tegne for jer. Og det er faktisk det her. Så kan I se stjernebilledet, og hvad det er, så kigger efter, når man kommer hjem.
Så det fylder ret meget på billedet, det her stjernebillede. Så mellem den her stjerne, og den her stjerne, og den her stjerne, der tegner man en ret linje. Og så mellem den her stjerne, og den samme stjerne der, og den stjerne, så tegner man også en ret linje. Så der er et stort kors. Det hedder også et eller andet korset. Sydkorset eller Nordkorset. Men det hedder også svanen. Fordi man kan forestille sig, at det er hovedet hernede, med den lange hals, og så vinger noget til siden. Og så en hale. Og det er altså hovedet, det kigger. Ja. Og når det er lidt mørkere, så kan jeg sådan pege på det. Og lad os lige se, vi kan få lidt info. Den er 385 lysår væk. Så det lys, vi kigger på, er altså 385 år gammelt. Ja, det er altså... Det er altså sådan her. Jeg kigger lige i kanten. Er der en, der vil trykke på den igen? Om på siden af skærmen. Så vil jeg gerne lige mod på det. Sort, det tror jeg. Nej, sådan er det. Det må være. Tak. Jeg tror ikke, det er mørkt nok til endnu. Og hvis den stadigvæk er for langt, eller hvis den stadigvæk er for langt til at se den, eller for lyst til at se den, så synes jeg, vi skal ud og tænke op. Det var lige der. I må godt få kaffe alligevel, se. Sådan der. Der står lige her. Værsgo at kigge. Og der er ned lidt ned. Ja, kan se. To bjerger. Altså er forskellige temperaturer. Ja, der er rød. Ja, rød og temperatur. Jeg tror, der var den der. Hvad hedder det? Det er fordi, jeg har skiftet studie. Altså, jeg har studeret i 5 år, men jeg har på 3. år. Fordi jeg har nogle fag, som jeg slet ikke skal bruge. Jeg startede med nanoscience. Ja. Det kan du da kun høre i. Nej, det har vi også. Kan jeg også lov? Det har vi haft. Ja, ja. Det er den dernede. Ja, ja. Det er den dernede, du skal se. Det er ikke den. Det er den dernede, du skal se. Det hjælper. Ja. Så skal jeg have jeg havde haft rigtig mange minutter, så jeg kunne bruge med det. Ja, det er rigtigt. Den ene er blå. Det er rigtigt. Det er ikke meget, man kan se. Det er jo sådan at sige der. Det er jo sådan at sige. Vent nu lidt. Der er lidt for hurtigt. Det kan der ske. Ja.
Ja, der er ikke meget at fange på den. Se, hvad du kan sige. Wow. Det laver I for første år til Det er rigtigt. Den er lige det. Det er jo sådan en del af sådan, at man ligesom ikke kan komme videre. Og den der bremsede til den vej, der bremsede Prøv at se. Hvis du kigger helt op. Ja, ja, det kan du se. De er lige så optaget. Nå, ja, det er ja. Okay, jeg kan gøre det. Det er ligesom en Du vidste det nu. Jamen, jeg stod stadig med. Ja. Men som om jeg fik lyden lige ned. Men du hørte ikke mig? Så det er den vej. Det er rigtigt nok, den til højre, den er blå. Ja, det kunne man se. Ja. Nej, det er ret. Det er faktisk. Prøv bare at gå lidt frem og tilbage. Her, lige her. Nej, det var ligesom at Nej, hey derude! Hallo! Man kan også gøre det med at stå på samme sted. Nu ryster de også. De kommer til dig. Ej, det er vigtigt, at forstå. Hvad siger du? Ja, det er ret langt. Det er sjovt, det er gul. Ja, det er meget lys af sol. Ja, det er